Du er min fange. Jeg raper dig, jeg raper dig, jeg raper dig. Ja. Jeg What the slår heck, dit te. Jeg slår dit te på ryggen. Au. Jeg går hen. Jeg går hen Læk. parkouren. Jeg går hen parkouren. Okay. Nå. Velkommen folkens til endnu en laggy episode af... Survival Games. Ja. Tror de, jeg sætter den der grønne ting ned nu? Jeg tror måske lige, jeg skal have pillet lidt ved min indstilling. Nej, fuck. startede. Læk. Det er en god bane. Lidt ned for chancen. Hvor er du? Jeg er lige der. Okay. Eller jeg er lige her, men Så det er derovre. chancen mod midten. Skal prøve? Vi prøver. Valg. Jeg raper. Nej. Jeg ved på, at du får mareridt efter det der. 4, 3. Jeg har fået en stor 2. Pikachu tidsmand inde i numsen. Hed. Fuck. Løb. Jeg er på vej efter dig. Løb. Jeg løber. Jeg er lige bag dig. Der er ikke nogen bag os. Jeg kender den her bane rigtig godt. Jeg har fået mushroom sweet og Jeg har 2 fået apples. jeg har fået den her tidsmand her på kig. Der var den modsatte vej af mig. Jeg har fået den her. Hvor er du? Okay, ved du, jeg løber bare. Fuck that. Nå, er du der? Jeg har fået den her. Lange. Læk. Jeg ved ikke, hvad der sker med alt det læk lige nu. Jeg plejer aldrig at have læk. Vil du smage... Andreas, fik små kigge. Vil du smage papperskud over? Yeah. Forkerte tanker, papper. Hvad fuck er det? Stønnede du lige? Jeg sagde... Hvad er der galt nu? Kan du huske, Mathias? Det er fordi, vi lavede sjovt tidligere med, hvordan... Fordi Mathias han skulle... Fuck. Mathias han stillede en del. Andreas, var du ikke lige bag mig? Nej. Jeg har lige taget et svær nu. Okay, du kan holde øje med mig nu så. Ja. Dræb hende der, det var hende, der dræbte mig. Hvis du dør nu, så bliver det så bare pause videoen, så laver vi 2 spil i en den her gang. Ja, okay. Vi tager lige en pause. Okay, guys, vi er tilbage igen. Ja, og vi døde slet ikke sidste runde, nej. Det her det er stadig det første Hunger Games, vi laver. Ja, yes. Jeg klipper det altså lige sammen, Mathias. Andreas, ned for enden, hvor jeg løber hen, der er der på kur. For helvede, hvorfor skal det lægge så meget? Jeg piller altså lige ved mine indstillinger. Ikke at du sikkert vil kunne klare på kuren, vel, men der er på kur. Lag igen. Nå, vi kan jo lige så godt fortælle lidt mere om os selv. Mig og Andreas, vi er meget forskellige, når det gælder Minecraft. Andreas, han er redstone-typen. Han er udforsker-typen, og han er idé-typen. Jeg er ham, der bygger. Jeg er ham, der er god til parkour og PP. Hvad er jeg mere? Hvad er du mere? Jeg er ham, der kan finde ud af recipe'sene. Det er vist også mig. Jeg tror på det. Nej, jeg døde. Jeg døde. Jeg var ned. Faldt du næsten død? Du skulle da heller ikke. Nej. Jeg må også sige, at jeg døde, hver gang jeg falder i parkour. Jeg ved ikke hvorfor. Hvis du ser med Bertram, så er det Yoda, der har lært mig det. Må kraften være med dig. Tusind tak, du. Tusind tak. Jeg kan mærke kraften helt op i, hvad du mener. Fuck, lag igen. Vi er ved siden af hinanden nu. Jeg kan mærke kraften helt op, hvad du mener. Det er bare ulækkert, Mathias. Stop det. Jeg får gåsehud bare at kigge på dig. Skal vi gå efter midten? Nej. Så står vi bare direkte bagud. Lige nummeren. Jeg følger bare efter dig. Lag igen.
Det her kommer til at være en meget laggy video. Du vist heller ikke, vel? Fuck, gå dog lige væk. Jeg tror ikke, du lægger så meget, Andreas. Okay, ja, jeg kører smooth nogle gange, ikke? Men så kommer der bare de største leg spikes lige et øjeblik. Jeg har fundet en bue og et sværd. Nogle sko og en gulerod. Bare tag det der derinde. Andreas, Hvor? Ja, hvad? hvor fuck er du hen? Jeg tog en vej. Du skal jo altid følge med. Men jeg har fundet ting. Fuld Jeg har armor. fundet en bue. Et sværd og mad. Jeg har fundet fuldt armor. Hjælp, Andreas. Hjælp. Hjælp. Jeg er lige bag dig. Hjælp. Fuck. Jeg kom til at slå til dig. Fuck. Død dog lige. Hjælp. Nej, du døde. Ja. Jeg har et liv. Fuck, så Hele døde den her det. video kommer til at være sådan en death montage. Det er godt? Ja. Men jeg tror, det var det, Vi er guys. tilbage, når vi kommer ind i et nyt spil. Hvad er det? Var det det? Ja, okay. Okay, så er vi i gang igen. Ja. Og den her gang håber vi bare, at vi ikke dør. Vi kunne godt lige tænke os at komme et lille stykke længere. Men Måske hvis bare- det... Men Måske hvis bare det vinde ikke... lidt. Ja. Vi er meget gode til at finde ting, men vi er også meget gode til at dø. Nej, først. Nej! Der er en eller anden, der bare fløjter op. Ja, Cheater. hun hacker. Vi kan godt lide det vi begge to siger bare, fordi vi ikke kan klare det. Hun klarede det gjorde vi ikke. Hun hacker, hvis det er muligt. Nej, jeg hoppede på tid. Nej! Jeg hoppede overhovedet ikke. Ja, yes. Ej, okay. Nu, jeg kunne det her, da du ikke... Nej, hvad Andreas, fuck er det, jeg laver? Du tisser. Nej, hvad skal jeg? Andreas, du har smidt mig med din dårlige parkourskills. Det var da ikke så godt. Nej, for helvede. Jeg var så tæt på. Ja, jeg var der. Yes! Nej! Nej, jeg blev gjort det før vi... Jeg kom op på anden etage lige før. Ej, den her bane, den er så let at dø i, den er. Mathias, jeg er her. Jeg løber mod midten. Hallo, jeg risker dig. Nej, nu følger du fandme efter, du kan... Undskyld. Jeg døde på grund af dig 2 gange. 2 gange. 2 gange. 2 gange. 3, 2, 1. Du har ikke løbet væk nu. Du løb væk, gjorde du det? Nej, jeg er lige bag dig. Løb! Var det dig, der løb? Jeg er lige bag dig. Jeg troede det. Du har bare makket ret, du. Eller hvis du var rest. Nej, Ja, jeg ved, du har ret. du får. Var det dig? Nej. Du gav mig det sygeste chok. Pas på, der er huller i broen, så du kan falde ned i lavaen. Jeg hopper bare. Alec! Faldt du ned i lavaen? Nej. Fuck, nu falder jeg helt sikkert ned i lavaen. Nej, det gør jeg så ikke. Stå stille, Andreas. Stå stille. Stå stille, bro. Stå stille. Hvorfor skal der være så fucking meget lag? Jeg forstår ikke, hvorfor der skal være så meget fucking meget lava. Andreas, hvor er du henne? Det ved jeg ikke, men jeg er meget langsom. Jeg tror du er død. Ja. Jeg vil gerne økse til dig lige der. Min økse. Jeg forstår ikke, jeg har ventet heroppe sådan 5 minutter nu, hvad? Jeg er 5 Der er andre. Og du er først kommet frem nu. Så. Okay, nu kan jeg løbe. Wow. Det her det minder meget om et Nether Fortress, bare i Ja, jeg kan bedre lide Overworld. det her. ja, faktisk også mig. Det andet er lidt mørkt og dystert. Ja, det er det faktisk. Andreas, jeg har fundet noget armor, hvis du vil have det. Jeg vil gerne have noget armor. Jeg har kun en økse. Jeg har fundet en kiste. Jeg fandt Jeg en kan kiste. Så 2 sekunder side. jeg har også lige fundet en kiste. Ja, den har jeg lige været hen og tage.
Nå, nej, ikke den derovre. Hey! Oh fuck, der kommer en. Der er en derovre. Okay, løb herover, løb herover. How? Hop, hop, hop. Der er sådan en lille platform. Nej. Jeg holder øje med dig, Mathias. Vinder du timer, er ham, der prøver at dræbe dig. Jeg er død. Ja, det var vores dit montage. For denne gang. Ja. Yeah. Jeg tror bare, vi laver en ny video her, efter den her, Nej. der bliver lagt op. Den her, den blev lagt op. Den her. Det gør den sgu. Ja, men vi laver en ny video efter, ikke? Jo, vi laver en til Vi med skal have en sådan video, hvor vi vinder. skal. det her, det er lidt for kedeligt. Men vi ses alle sammen. Ja.